Teredo har lavet en ny metode, hvorpå man kan bevare pæle, som er væsentligt dyre i udskiftning. En metode, vi kalder pile wrap. Det er en pulleproblem. Plastik, vi vikler rundt om selve pælen. Selve arbejdsgangen foregår i, at vi selvfølgelig undersøger pælen, hvor meget træ der er tilbage, og om det kan betale sig. Herefter renser og rengør vi pælen. Graver ud nede i mudderlinjen, cirka en 30-40 cm, så vi er helt sikre på, at det kommer ned i jorden. Her ser vi lige et eksempel på en pæl, der er renset og gravet ud. Så starter vi med en lille plastik, som vi vikler om helt ned ved bunden for at være 100% sikre på, at det er vandtæt. Og det er det, vi ser lige her. Bagefter så kommer vi med selve wrappen. Det er en forstrukket plastik, som vi så vikler rundt om i løbet af 4 dage, trækker sig sammen igen. Så herved har vi sådan set ingen vand inde under. Og det der sker, det er jo, at selve pælormen så ikke kan få frisk næring, frisk vand og ilt, og dem der er inde i pælen vil derved dø. Samtidig så vil nye pælorm heller ikke flytte ind. Derved kan vi forlænge pælens levetid med i hvert fald minimum 20 år.